sunset. The night is creeping over the first sledge. Jeg glæder mig helt vildt meget. Der er 1300 mennesker heroppe. Nerverne de begynder at melde sig. Jeg har aldrig spillet sådan et sted her før. Det er mit andet live-job nogensinde. Og jeg skal varme op for Uso, Marwan og Elo fucking C. Fuck the paper, fuck the fame. You just let me touch you, and baby. Jeg glæder mig så meget. Det er sådan en fed scene. Der er bare stort, der er lys. Så bare, det hele kommer bare til at gå op i en højere enhed. Den første koncert jeg spillede, det var på en padde. Jeg stod på en Europa-padde og bare sang. Hej. Kom med herop. Jeg skal spille herop. Og det her jeg skal stå. Stor. Det er faktisk ikke så galt endnu. Først når der kommer mennesker, der bliver slemt. Vi sidder hernede, hele mit crew. Jeg har fået alle med. Hele vice versa. Der er Sebastian North, Ardo Vibe selvfølgelig. Jace, min manager Louis, der har sat alt det her op. Og min mand Reel, der står for at lave lidt promo. Mit navn er Berg. Det er en kæmpe stor fornøjelse at spille for jer. Jeg har lige været oppe på scenen. Fuck, hvor er det sindssygt. Jeg er stadigvæk så pustet i det. Og fuldstændig op at køre. Jeg ved ikke præcis, hvad der sker. Jeg får bare masser af krammer, og folk klapper mig i hænderne. Det er lækkert. Nu skal jeg bare ryge og være stiv. Gjorde du det godt? Jeg gjorde det fucking godt. Jeg kunne ikke have gjort det bedre. Jeg gav alt, hvad jeg fucking havde. Viste du dem, hvad vice versa er? Det her, det er min manager. Det er Lupi. Kæmpe fornøjelse at spille for jer. Det var så